vil sige at kun være sig selv nærmest. Det er egoisme. Ikke at tage hensyn til andre. Jeg tror, det er et af de store spørgsmål, jeg vil se det på. Altså personlig adfærd kan være en ting, at man er meget egoistisk i sin adfærd, men måske også som forbrugsmæssigt, at man har et meget voldsomt forbrugsmønster, og man ikke tænker det i de store strukturer. Men ellers sådan egoisme, altså det vil sige, at det er kun at tænke på sig selv og være ligeglad med andres følelser og tanker og handlinger. Egoisme, det synes jeg, hvis man ikke tænker på andre. Man tænker på sig selv og på sit eget bedste frem for andres. Jeg er i hvert fald, at man ikke tænker socialt. At man ikke lige kan se ud over sin egen næse tit. Jeg synes ikke, jeg ser det så meget lige i min omgangskreds, men omkring folk, jeg omgås, kan man jo godt ved, at det er mig selv først. Mig selv først hele tiden, og jeg er ked af at sige det, men jeg synes, det er den yngre generation, der er værst. Jamen altså, det kan være man kan sige, hård overforbrug, eller for meget bilisme, eller man ikke ligesom tænker, det er nogle større referencer, når vi har så store problemer, som vi måske i bund og grund har også, eller så man kunne i talsætte og gøre noget ved sammen. Jeg synes, man ser det meget på det sociale. Med at man gerne vil fremhæve sig selv og være bedre end andre. Jamen, jeg ser det for eksempel, hvis der er nogen, der skal i supermarkedet. Det er et knaldhamrende godt eksempel. At folk, de står og prøver at springe over i køen nogle gange, og det værste er de gamle damer, de er så gode til det. Eller i toget, når de sidder sådan der med en taske, og det er altid de gamle damer, så er det med deres taske på siden, og så er der fuldstoppet, og så er der bare ikke plads, fordi der skal have plads til deres taske. Det er et knaldhamrende godt eksempel på, at de kun tænker på deres eget bedste, fordi hvor hårdt har loven af, man sætter tasken op på skødet, det, ja. Jeg tror, det er fordi, man er vokset op med at have alting, og det skal man blive ved med at have. Og så det sørger man så for, og så glemmer man dem, der ikke har samme muligheder. Både det, men jeg tror selvfølgelig, at det også ens opdragelse, hvordan man er opvokset. Men jeg tror også samfundet og alting, altså man bliver for forventet med rigtig mange ting. Så ja, samfundet er helt klart en påvirkning. Vi står over for nogle andre ting nu. Førhen, der var det sådan, hvis din far var tømrer, skulle du selv være tømrer. Nu er det jo sådan her, hvis din far er tømrer, så tænker du, fucking taber, jeg skal have mig en uddannelse, jeg skal have et mega fedt job, hvor jeg kan tjene en masse penge, og det er klart, du kommer aldrig til at tjene en masse penge, hvis du giver halvdelen væk, eller du skal give nogen et måltid, eller sådan noget. Det der med, at på en eller anden måde, så bliver vi lært op til, få en uddannelse, hvis ikke du får en uddannelse, får du et lortejob, ergo får du en lorteløn, ergo får du et lorteliv, ikke? Ikke større, end det kan løses. Vi har langt større problemer her i verden. Så nej, jeg synes faktisk, det bliver mindre generelt set. Jeg synes ikke, jeg oplever det som et problem for mig, men jeg tror, hvis man kiggede sådan ind i det, så tror jeg, så tror jeg, der er nogle mennesker, der vil synes, det er for meget. Ja, men jeg synes, det er meget det problem mange gange. Jeg sad Man skal bare vokse op med, at man gerne vil have det, man vil have, men man skal tage hensyn. Og man skal ikke bruge fingrene for at komme frem. Man skal tage hensyn til andre, det er nok det, der er det bedste. Det tror jeg, det er meget omkring information. Altså jo mere vi ved om problemstillingen, jo mere kan vi gøre, jo mere har vi lyst til at gøre ved det. Altså jeg tror meget, det når man er uinformeret, man måske ikke gør noget ved det. Så jeg tror, det er meget stor sammenhæng, når man ligesom at samfundet bliver mere informeret generelt. Jeg tror, det er noget, man skal arbejde på hver især, ikke også? Man har brug for, at nogle gange skal tænke på sig selv. På den måde er det, tænker jeg, det positive, ikke? Mm-hmm. Og så er det negativt kun, hvis man hele tiden tænker på sig selv, og ikke tager hensyn til andre. Egoismen er jo, at man sårer andre. Jeg kan ikke se noget positivt i at være egoist. Du sårer andre mennesker. Altså negativ er, når jeg synes, man slet ikke kan se
Altså når man ikke har empati for andre mennesker. Positivt er, at man... jeg synes, hvis man heller ikke er en lille smule egoistisk, så kan man også glemme sig selv lidt og glemme, hvorfor det er, eller hvad man gerne vil med sit eget liv. Jeg ligger jo nok i midten, tror jeg. Altså, jeg tror kun, jeg er sådan to. Altså, jeg tror for mig har det været mere sådan noget med, at jeg måske har været for lidt egoistisk. Jamen, jeg vil faktisk, altså jeg vil jo gerne sige 1, men jeg tror, jeg bliver nødt til at sige 7. Altså egentlig, jeg ser også mange forskellige former for egoisme, at man kan, jeg tænker også på andre mennesker, men man vil også gerne selv have, at man har et godt liv, og dem omkring en har det godt. Så først og fremmest kigger man på, hvordan man selv har det, og hvordan dem omkring mig har det, før man så tænker på nogle andre. Jeg tror også, jeg ligger på et sted mellem 4 og 5, så sikkert. Altså generelt, så ligger vi nok i midten, for vi har jo en snært alle sammen, selvom vi viser omhu for andre. Vi har en lille snært af egoisme. Det tror jeg ikke, vi kommer udenom. Så du ligger meget i gennemsnittet, tror jeg? Ja, det tror jeg. Det synes jeg er lidt svært egentlig at svare på. Ja, men det var altså det. Ja. Jamen. Altså, det er jo det nemmeste for mig at sige ja til. Men jeg ved ikke, om det... Jeg tror, det mere ligger i den opvækst, man har haft. Hvordan man har opdraget. Vi er gået fra at være et fællesskab til, at vi er et samfund, hvor man fokuserer så meget på individet, men hvor man kan ligesom se, at samfundet begynder også at ændre sig hen imod at sige, at vi har faktisk brug for hinanden. Hvis jeg skal sige om samfundet, sådan samfundsmæssigt, tror jeg også, vi er blevet mere egoistiske faktisk. For vi skal nå alle de ting og opnå og sådan noget, så er vi lidt mere egoistiske. Hvor jeg tror, at før i tiden var det, altså folk var mere åbne, mere socialt, hvor man begynder at lidt pakke sig ind faktisk. Jeg synes, det er blevet mere udbredt, end det har været før. Specielt i og med de sociale medier og sådan noget. Altså større. Det har det sikkert ændret sig, også i forhold til, hvis du tænker på vores system, hvordan politik er gået op, og økonomi, og der, altså, vi bliver jo ikke pæset ned med andet end nyheder og økonomi og børs og bla bla bla. Så jo, det er klart, det ændrer sig til at blive sådan.